Velkommen til Gode Fifs program, hvor det er seerne, der har rådene. Vi har fået et brev her fra Asta Ingevart fra Tunderup Strand, som skriver: Kære Gode Fifs, vi kender vist alle sammen det, at vi ikke kan finde fjernbetjeningen. Møg irriterende. Især hvis man sidder og ser Kanal København. Ej. Som hun skriver, hvis man ikke kan finde fjernbetjeningen gentagne gange, så kan man blot tage et stykke tape og sætte det rundt om fjernsynet og påmontere fjernbetjeningen. Således ved man altid, hvor den er. Der. Men vi har toppet dette gode fif med endnu en lille ting. Hvis man ikke kan finde fjernbetjeningen, kan man blot tape den fast omkring hånden. Således ved man altid, hvor den er. Men det skal ikke stille dit gode råd i et slet lys. Vi kvitterer selvfølgelig med en flaske gammeldansk.